Goddag. Vi har jo så en lille status nu her. Ja, klokken den er 21.06. Kan det ses på uret her? 21.06. Apropos uret, som så er en telefon. Christian Brøns og Jesper D. Ikke lige så fedt som Sebastian Kreintak og Jesper D. Nej, men okay. Efter. Det er lige efter. Status for i dag, jeg har flyttet. Når jeg pruttet har lugtet af helvede til, men ja, så når man siger, når Jesper D siger, at han har flyttet, så tror man måske, at Jesper D selv har flyttet. Men nej. Han har flyttet for de gamle. Jeg flytter jo faktisk den anden. Til Jens Bakkesens vej nummer 1, stuen til højre. Det er jo næppe så sejt som Stenderhøj Allé 48 på første sal. Det kan diskuteres, men vi skal ikke komme ind nærmere ind på denne diskussionstema. Men vi er nået til vores 8. genstand. Ja, klokken den er... vi er nået til vores 9. genstand. Klokken er 9. 9.07, og vi har drukket 9 genstande. Så det synes vi vi ses jo senere. Ja, når vi har næste status, om vi ikke er med i en time. Ja, det er fint. Det er udmærket. Det er smart. Ja, det er udmærket. Jamen, det er jo... Det er aftalt. Vi ses om en time, denne her. Goddag. Vi skal ikke se på i morgen.